Og Sportnyt begynder med en af juletidens mange traditionelle kåringer. Danmarks Cykelunions medlemmer har valgt Matti Breschel som årets danske cykelrytter. 26-årig Matti Breschel, der til nytår skifter fra Team Saxo Bank til det hollandske Rabobank-hold, vandt i år semiklassikeren tværs gennem Flanderen, kongeetappen i Post Danmark Rundt og ikke mindst sølvmedalje ved VM på landevej i Australien. Og det har altså nu for første gang givet ham prisen som årets cykelrytter. Det er en anerkendelse, og det skal man være stolt af. Det vigtigste for mig, det er at vinde nogle cykelløb. Så, men altså det der med folk, de har lagt mærke til det, man har lavet, og ligesom sat pris på det, det er jeg glad over.